Så jeg er Debbie, og jeg er frivillig herude hos Dyreværnet. Og jeg arbejder faktisk mest med kattene. Det er mig, der styrer Facebook for vores kattene, så jeg kom herude. Og jeg laver nogle gange videos og fotos af dem for vores Facebook-side. Jeg er faktisk selv lige adopteret en lille hund herfra. Hun var en af de 60, som kommer fra den store dyreværnsæge tæt til Vordingbo. Og jeg handlede hende for 3 uger siden, og jeg er bare så glad for hende.